Ej, for helvede, folk. Det er en svale. Nej, det er en stork. Men kan du ikke trække den derind, så den ikke ligger på vejen? Nej, så er der nogen, der finder den. Den skal da ikke ligge på vejen, så folk kører ind over den, det der er ulækkert. Nej, folk skal overhovedet ikke finde ud af, at den er blevet kørt ned. Så begynder de jo at lede efter, hvem der har gjort det. Du kan må køre det, så er der sådan en fugl, der hopper ud. Foran dig, det kan du da ikke gøre for, mand. Nej, men det er en stork. Og hvad så, hvis det er der ligeglad, hvad det er for en? Det er en fugl, Det er den vigtigste fugl overhovedet i Jylland. Folk bliver rasende. Og det er da stormens egen skyld, den kan sgu da være at rende rundt på vejen. Altså kraftedeme, den kan sgu da flyve. Hvad fanden skal den så rende rundt hernede for? Vi er nødt til at tage den med. Hvad snakker du om? Men hvis vi lader den ligge, så er der nogen, der finder den. Hvad skal du? Frank? Så må vi altså smide den af over broen. Hvad for en bro? Ja, når vi kører tilbage. Storebæltsbroen? Ja. For helvede, det er sgu da den stormens egen skyld. Nu må du kraftedeme holde op. Den har siddet her, og sådan helt umotiveret været du foran bilen. Det kan kraftedeme da ikke være vores skyld. Kom ind med dig. Det må være helt oplevet for enden der. Den er bunden. Ligger der noget deroppe? Ja, det er før. Ja. Den opbremsning der, den har sat sig i nakken på mig. Fået holdt nakken? Lidt. Med hensyn til lige at forhandle prisen på plads, ikke? Ja. Det er jo ret vigtigt, at vi ikke virker for begejstrede. Hvorfor? Altså, jo, fordi så kan vi jo ikke presse prisen ned, hvis vi er alt for begejstrede. Ja, det ved jeg da godt, men altså... En kutyme på de her kanter, det er, at man underspiller sin begejstring lidt. Dag. Hej. Frank. Hej, Hej, jeg hedder Kasper. Tine. Hej, Tine. Den står hernede. Ja, jamen, lad os kigge på det. Ja. For Hvad siger I så? satan, hvor er den fed. Er det ikke rigtigt, Frank? Hold kæft, mand. Nej! Den er overfed, mand. Den er ikke helt ny. Hold kæft, de første forsøg! Woo! Men det er værd, Frank. Det er værd. Altså, den er ikke til at slide op. Prøv at gøre til dig op en gang, Overhovedet Frank. Lad os lige prøve den. Kom nu. Jeg tjekker lige støddæmperne. Ja, kom nu lige op, så tager vi en tur, mand. Lad nu være med pille. Nej, lad nu være. Der er overhovedet ingen støddæmper. Det er der ikke. Kom nu lige op, Frank. Den mangler fuldstændig støddæmper. Frank. Den gynger der lidt, synes jeg. Den mangler støddæmper. Kom nu, skal der med. Nu kører bussen. Ja, mand. Kasper. Hold kæft, den er fed, mand. Kasper. Hold op. Den tager vi. Det er godt. Hvad er den koster? 38? Ja, 38.000. Det er en aftale. Godt. 38, mand. Hvad så ikke hovedet? For helvede, mand. Det er vores nu. Ja. Prøv lige at skrive en check. Lad mig lidt hjælp der. Skriv du ikke en check? Tak for det. Jeg er glad for det. Jamen, det er jeg allerede super glad, mand. Det er godt.